Hej. Ja, der er sgu ikke noget at leve herude. Men det har jeg da også bare fint nok med. Men så vil jeg spørge mig en ting. Er der nogen af jer, der kan genkende den her? Det er min hvide stribe. Det er min naturlige farve. Og jeg føler mig helt unik på den måde. Og hvis I spørger mig, så er der faktisk mange, der tror, at jeg har fået farvet den. Men det har jeg faktisk ikke. Jeg har altid haft den. Siden da jeg blev født i øvrigt. Men jeg vil i hvert fald sige, på YouTube er jeg i hvert fald også kendt for den hvide stribe. Ja, I ved hvem jeg er. Det er mig, der uploader YouTube-videoer en gang imellem. Da jeg startede min karriere som YouTuber, der uploader jeg en masse videoer. Meget tit, men jeg gør det så en gang imellem, bortset fra det. Og hvem jeg er? Ja, det ved I nok godt. I kender mig simpelthen. For jeg er Mads Lukas. Hvis jeg så siger, eller mener når jeg så siger 2 navne ud fra nu af, så siger jeg Mads Iversen. Jeg siger ikke helt mit fulde navn, for jeg bruger ikke det der Lukas mere. For nu siger jeg bare Mads Iversen, og bliver bare kaldt Mads ude i offentligheden. Grunden til at jeg har de 2 navne. Jeg kan i hvert fald kende for de 2 navne. Men det var fordi, at min mor ville have, at jeg skulle Mads. Og min far han ville have, at jeg skulle Lukas, så blev vi begge 2 uenige, og så de blev begge 2 uenige i hvert fald. Og så derfor så havde de besluttet sig for, og så kommer jeg til at hedde Mads Lukas Iversen. Så jeg også nogle gange bare Lukas Iversen, nu siger jeg Mads Iversen i stedet for. Men en gang imellem vil jeg gerne bruge begge navne, som om det var mit kunstnernavn. Ligesom når jeg er artist. Eller jeg forestiller mig, at jeg er en rigtig rapper. Men uanset hvad, så vil jeg altid gerne se frem til at møde et par Mads Lukas fans. Jeg har i hvert fald godt mødt nogle af jer af mine fans. Og hvis I ser mig, så er I velkommen til at hilse på mig. For jeg synes i hvert fald, det er sjovt at møde fans. Især dem, der har set mig på YouTube. Det har jeg i hvert fald erfaring med. Jeg var 17 år, da jeg var da jeg lige var blevet YouTuber. Og nu er jeg 21 år gammel, så det er 2019, 2020, 2021, 2022. Jeg har været YouTuber i 4 år nu efterhånden. Kun 4 år indtil videre. Men i år har jeg i hvert fald også godt uploadet et par nye YouTube-videoer i 2023, og jeg vil også stadig gøre det til næste år, når vi når til 2024 og 25 og alt muligt. Det kan være, at jeg bliver YouTuber i rigtig mange år efterhånden. Det skal nok blive rigtig sjovt. Nå, men så vil jeg bare sige, der er ikke mere, jeg har at sige. Det var alt. Så vi ses. Og husk at like, hvis I synes godt om den. Hej hej.